Gus Hansen, du er en af Theo Jørgensens venner, og jeg ved, du har været i kontakt med ham i dag. Hvordan har han det udover efter omstændighederne godt? Jeg har ikke været ned og besøge ham. Jeg skal ned senere i aften og besøge ham. Så jeg har kun hans ord over telefonen, som han siger, at han har det godt efter omstændighederne. Men jeg synes, der har været en ro, en klarhed i hans stemme. Som sagt, han vil gerne tage sig af familien og sørge for, at de kommer ordentligt ud på den anden side efter sådan en meget ubehagelig hændelse. Har han fortalt dig noget om, hvad det var, der skete? Ja, han har forklaret, hvordan de via at agere som pizzabud, stående med 3 pizzaer uden for døren, og som almindeligt så åbner man jo døren for lige at sige, nej, vi har ikke bestilt pizzaer, men ja, det var i det her tilfælde ikke det rigtige at gøre, fordi så var der jo som sagt 3 mænd, som kom indenfor med bevæbnet, og desværre var nøjes de ikke bare med at være bevæbnet, de valgte så også at skyde Theo, så det er jo frygteligt, det der skete. Ja, der er ikke nogen tvivl om, det er noget, der krænker en sådan generelle tryghedsfølelse, når man bliver angrebet i sit eget hjem på den måde. Er det her noget, man generelt er bekymret for i pokerkredse? Altså, vi har jo hørt udtalelser der fra Jes Bondo, formand for Dansk Pokerforbund. Jeg vil sige, det er ikke noget, jeg har gået og tænkt over, fordi at selvom det kan se sådan ud i nyheder, fordi de viser nyheder fra store pokerturneringer, Theo Jørgensen har vundet 2 millioner osv., så render vi jo ikke rundt med 2 millioner i kontanter. Vi er på den måde for så vidt helt almindelige mennesker, der har en bankkonto, et kreditkort. Jeg har været på juleindkøb med mine niecer, jeg har et kreditkort med. Så vi render ikke rundt med masser af penge på lommen. Vi har ikke masser af pengene liggende. Der er vi ligesom samme sikkerhedsforanstaltninger som almindelige mennesker. Vi har en bankkonto, der er nogle penge, men vi ligger selvfølgelig ikke ind med masser af kontanter. Så derfor, for mit eget vedkommende, er det ikke noget, jeg har tænkt på, fordi jeg ikke render rundt med store beløb. Men jeg kan selvfølgelig godt forstå, at den almindelige befolkning, som hører om de store beløb, som man lige har vundet i en pokerturnering, de tænker, øj, han har masser af penge, og så derved søger efter de personligheder, som man har læst om i nyhederne. Lød det altså fra Gus Hansen. Tak skal du have, fordi du var med her.